Lidelsen hænger jo sammen med glæden, ikke? Du kan ikke på nogen som helst måde tale om opstandelsen, hvis ikke du har forspillet med. Og opstandelsen er måske det allersværeste at tale om. Det er måske også det allersværeste i det hele taget at skildre. Ligesom for eksempel Helligånden er umulig at skildre. Vejlå Kirke ligger i Ishøj centrum, tæt ved Vejlå Parken, hvor der bor ca. 4500 mennesker af mange forskellige nationaliteter. Så måske kan der engang opstå et pinseunder her i kirken, hvor vi kan høre alle disse forskellige nationaliteter tale, og måske ender det med, at vi kan forstå hinanden, sådan som det skete i pinseunderet. Men det er jo to væsentlige sider også af kristendommen, endda nogle af de væsentligste, nemlig at Kristus dør på korset for vores synders skyld, og så genopstår han og giver os så det håb, som genopstandelsen er i. Kirken ligger så også ved siden af et andet tempel, kaldet Bilka. Så de to templer konkurrerer sig lidt med hinanden om at være måske mest i øjenfaldende. Udsmykningen krasser og provokerer, og det er hele tiden billeder, som opfordrer en til at tænke sig om og blive ved med at tænke. Vi kunne overveje, hvad er en kirke? Er det en kirkebygning? Nej, egentlig ikke. For kirke betyder de, der er kaldt sammen af Herren. Så kirken, det er egentlig den enkelte, som kommer i kirken. Man skal jo ikke tænke på, at kirken på en måde rummer Gud. For hvem kan holde en løve i en toværelseslejlighed? Altså, hvor Herre er på en måde større end sin kirke. Selvfølgelig er han det. Og det kan vi ført jo også se komme fint til udtryk i krucifixet, der står på alteret, at Kristus vejer over den model, som er billedet på kirken, og han er betydeligt større end sin kirke. Vejlå Kirke blev indviet første søndag i advent 1997, og der var der jo gået en del år fra det nye menighedsråd kom til, og til kirken endelig stod. Men jeg vil så sige, at selve byggeperioden, den blev egentlig forholdsvis kort. Jeg tror, det tog 1,5 år. Ishøj Menighedsråd var ret nye i 1990, da jeg blev præst her på stedet. Og de havde kåret Wohlert Arkitekter som det firma, der skulle opføre kirken her. Svaret på opgaven, som vi valgte at komme med, var en parafrase, om du vil, over middelalderkirken, hvor vi arbejder med de meget klare arkitektoniske grundformer, som er kvadraten, trekanten og den halvcirkulære apsisbue, som vi har skilt fra hinanden ved hjælp af en række glasspalter på en sådan måde, at man klart kan genkende de enkelte elementer, som tilsammen udgør hele kirkebyggeriet. Da skitseprojektet ankom, blev man hurtigt klar over, på grund af de meget store vinduespartier, at det var vigtigt også at få en kunstner, der kunne arbejde i store proportioner, kunne arbejde i glas, tilknyttet dette projekt så hurtigt som muligt. Og det blev så Peter Brandes. Altså, jeg har haft det privilegium, at jeg kommer ind på et tidspunkt, hvor kirken ikke er bygget endnu, og hvor jeg får lov til at sammen med arkitekt Wohlert at lave en totaludsmykning. Tyskerne har sådan et fint ord, de kalder det Gesamtkunstværk. Og det vil sige, at jeg har lavet 6 store glasmosaikker plus en 7. og nogle mindre stumper. Jeg har lavet et alter med det, der tilhører alter, det vil sige alt det sølvtøj, der er på alteret. Jeg har lavet en moderne form for krucifiks i form af nogle skulpturer på væggene. Og jeg har lavet en døbefont, som er lavet utraditionelt i keramik, og som har dåbsfadet i sølv, som jeg også har lavet. Samarbejdet med Peter Brandes startede i 93-94, hvor jeg havde set en udstilling på Charlottenborg, hvor Peter havde nogle små glasmalerier med, som var monteret uden på nogle lysæsker. Da jeg så det, så fik jeg den idé, at han med stor sandsynlighed kunne være et godt valg til
udsmykningen af de her meget store flader, som vi stod over for at skulle realisere i kirkebyggeriet. Og der er en smuk tanke ved, at det, som er Guds hus, eller det, som er det sted, hvor man samlet kan hellige sig den kristne religion, at det netop er bygget op så fundamentalt enkelt, som det er, ud fra de 3 elementer, ikke? Trekanten, cirklen og kvadratet. Og derfor, da hovedudsmykningen i kirken her er glasruderne, og da det eneste lysindfald, der kommer i kirken, går igennem glasruder på nær en lysbræmmer oppe ved alteret, så var det meget, meget magtpåliggende også at bruge det, som maleren, når man arbejder med farver, arbejder med som det grundlæggende, nemlig de 3 grundfarver, rød, gul og blå. Og de 3 grundfarver, de har det mærkelige ved sig, at hvis man kigger intens på den ene eller den anden eller den tredje af de farver, så kommer der et slags efterbillede. Man kan også kalde det komplementærfarven. Det vil sige, når man kigger intens på den blå, så pludselig kommer den orange frem, hvis man lukker øjnene. Når man kigger intens på den røde, så kommer den grønne frem, når man lukker øjnene. Og når man kigger intens på den gule, så kommer den violette frem. Derfor har jeg 6 ruder, 3 med de 3 grundfarver og 3 med komplementærfarverne. Så er det jo det, vi er underlige med farver, at oplever man dem i atmosfæren for eksempel, oplever man dem ude i naturen. Der oplever man dem smukkest, når vi er så heldige engang med at se en regnbue. Og regnbuen, det er jo sådan set farverne i deres reneste form. Og regnbuen blev på mange måder betragtet også i kristen ikonografi, det vil sige i kristen billedtankegang fra den tidlige tid af, som paradisets lys i virkeligheden. Det himmelske paradislys. Den adskillelse, der er lavet så smukt fra arkitekternes side, hvor vi ligesom har de 2 kuber, som om det var Guds hånd, der tog fat i dem og sagde, at de skal ikke stå helt tæt sammen. De må godt skilles lidt ad. Og så blev de trukket lidt fra hinanden. Og der er sådan en bræmme derimellem, som faktisk er en lysbræmme i form af et bånd, som er åbent op til himlen. Og der var min idé straks, da jeg så den mulighed, at vi her laver Jakobstien, den smukke ting, som vi kender fra det gamle testament med Jakob, der drømmer. Han kommer op i himlen og kommer også ned igen. Jeg har også 2 andre bånd omkring indgangen til selve alterrummet, eller til apsisen, som det er, hvor jeg har på højre side og på venstre side farvede bånd også, hvor jeg har en række symboler på Marias tårer, som græder omkring korset i det øjeblik, hun har mistet sin søn. Send os din hellige ånd, så vores hjerter står på vid gæld. I koret, der har vi valgt at friskære taget fra apsisbuen, og har faktisk som det eneste sted her et klart glas, det vil sige ikke udsmykket glas, som gør, at hele apsisbuen bag alteret står oplyst med et naturligt silende lys ned langs de hvidmalede vægflader. Og det giver et meget smukt fokus på selve kirkehandlingen på alteret. Det vigtigste med hensyn til det at hive dagslyset ind gennem de udsmykkede ruder, er, at krydshvælvene er åbne ud mod facaderne. Og havde det været et traditionelt krydshvælv, så havde det jo været lukket ned omkring. Men her er det gjort stik modsat, det er åbnet. Samtidig så er det væsentligt at nævne, at det 6 etagers høje kirketårn er udformet med en tagkonstruktion, der faktisk svarer til skibets 2 krydshvælv, i det krydshvælvene med samme konstruktion anvendes som lydreflektorer for klokkerne. Altså mod øst over alteret, der arbejder jeg med Kristus på korset, nedtagelsen, tårnekroning og genopstandelsen. Og mod vest, der arbejder jeg med det meget væsentlige Isaks ofring. Mod syd har jeg 2 ruder. Den ene, den nærmest ved Kristus på korset, det er Kristus i Getsemane have. Og stadigvæk mod syd, op mod Isak, der har jeg de 2 første mennesker, som blev født af Adam og Eva, nemlig Kain og Abel, og brodermordet. Og overfor det mod nord, der har jeg også et gammelt testamentligt motiv, nemlig Job, som er den person, der led så meget, men holdt fast i sin tro. Og ved siden af ham stadigvæk mod nord, der har jeg Lazarus opvækkelse som hovedmotivet. Og
Og det er jo altså nogle meget kraftfulde og eksistentielle motiver i kristendommen. Men når jeg har lavet aksen i hele kirken øst-vest med Isaks ofring mod vest og Kristus på korset mod øst, så hænger det selvfølgelig sammen med, som man allerede på et tidligt tidspunkt i kristendommen gjorde, at man har en parallel mellem de to ofringer. Det vil sige, at vi har to væsentlige helligdomme i Jerusalem. Det gamle tempel og resterne af det, og så har vi gravlæggelseskirken. Og de to er anbragt på to meget, meget væsentlige ofringssteder, nemlig Moria-bjerget, hvor Isak blev offret, og Golgatas-bjerget, hvor Kristus blev offret. Det blå vindue, der har vi 3 markante figurer. Det er måske det mest enkle i kirken i virkeligheden. Der er skåret fuldstændig ind til benet. De 3 elementer, som er på ruden, virker næsten som tegn. Det er Isak i midten med det bøjede hoved. Han ligner næsten en knækket blomst. Så er der Abrahams fod til højre, og så er der den gyldne hånd, der kommer ned ovenfra. Den blå farve, som en psykologisk farve og også rent optisk, er altid den fjerne farve. Det vil sige, at der har vi det gamle testamente i en fjern fortid. Den blå farve er også i øvrigt det jødiske og israelske folks flags farve. Og da Isak om nogen er begyndelsen til jødedommen, så er det ikke unaturligt at også arbejde med den blå farve rent symbolsk på den måde. Den har også den betydning for mig, at Isak, som han jo også hedder på hebraisk, det hed min farfar også, som sådan set også på ulykkelig vis blev offret i form af, at han gik til i Auschwitz, hvor han blev brændt og myrdet. Og man kan godt sige, at der er den parallel, og det har der hele tiden været for mig. Jeg arbejder meget med Isak-motivet, at jeg føler, at det var en ofring med de mennesker, der gik til. En uretfærdig ofring. Nu ved vi godt, at da Isak blev slæbt op af sin far på Moria-bjerget, at han sådan set ikke offres, fordi, som jeg har antydet det i ruden, der er der Guds hånd, der kommer ned og forhindrer ham i at bruge sin kniv af Abraham. Men rent moralsk og tankemæssigt har jo Abraham offret sin søn, i det han accepterer at gå op på Moria-bjerget og give ham den gave, den gode Gud, at han skal ofre sin søn. Ikke? Det er så et billede på, og det ekstreme og mest paradoksale billede på, hvad troen er, nemlig at forstanden forsvinder fuldstændig. Og en absurd handling, nemlig at slå sin egen søn. Noget mere sindssygt kan man jo faktisk ikke foretage sig. Vi hører faktisk ikke meget om Isak i Bibelen. Der er han en biperson. Men Brandes har fremhævet ham og gjort ham til en hovedperson, til et centrum i sin fremstilling. Jeg tror, at Brandes har ladet sig påvirke af det, som er det gennemgående tema i det 20. århundrede, at vi kalder det offerets århundrede. Det vil sige, at Brandes har fokuseret på offeret. Så der kunne være et punkt af civilisationskritik i den måde, at Brandes bytter om på hovedperson og biperson. Hver rude er i grunden 12 meter lange, og det er temmelig meget, og så er de 6 meter høje. De er lavet på den måde, som er lidt anderledes end så mange andre laver glasmusik, at jeg maler faktisk først på helt klart glas med en glasfarve, sort, mit motiv op, hvis jeg kan bruge det enkelte udtryk, ikke? Og så brænder vi det ved ca. 600-700 grader, ikke? Så går den maling, eller det farve, jeg har malet på glasset, i forbindelse med glas, og så er det så at sige indkapslet for altid i det stykke glas. Og så får jeg lavet i Frankrig noget mundblæst farvet glas. Det har jeg så som rådighed, ligesom et andet stykke glas, hvor jeg kan skære det rundt og trekantet og firkantet, og hvordan jeg nu vil skære det ud, ikke? Og det skærer jeg så ud som et stort, kan man sige, puslespil. Og de bliver så samlet, det gjorde man i gamle dage med bly, men i dag samler man det med silikon, hvor jeg bruger sort silikon, så jeg har de små sorte sammenhænge. Og det puslespil lægges ovenpå det sort-hvide stykke glas, som jeg allerede har malet og brændt, ikke?
Normalt kan du jo ikke rigtig se ruder om natten, fordi de eksisterer med lyset, der kommer ind igennem dem. Men her har de lavet en konstruktion bag ved ruderne i form af de spidsbuer, der er, som når vi med kirkekronerne, der er her i kirken, lader lyset gå op på dem, så genskæret af det hvide lys derfra, får pludselig lyset til at gå ud i natten. Og derved bliver pludselig hele, kan man sige, kirken et slags smykkeskrin, hvor de her ruder, de lyser ud i natten, ikke? Jeg har så ligesom for at på en eller anden måde parallelisere eller sætte sammenhæng mellem det, at vi kan opleve kirkeskrinet, hvis jeg må sige det sådan, eller kirkerummet udefra om natten, ved at jeg har vist på det skrin, eller den form, som er soklen, hvor vi har krucifixet på alteret, der har lavet parallellen, at jeg har taget alle 6 ruder og lavet i emaljearbejde med farver, ikke? Så de 6 små ruder, der er hele vejen omkring på soklen af krucifixet, er de samme motiver forenklet som de 6 ruder, der er i kirken, ikke? Lad os alle bede. Almægtige, evige Gud. Og der er det klart, der henviser jeg lidt til noget, som var meget almindeligt i middelalderen, nemlig at man havde et form for relikvieskrin. Og relikvietanken er selvfølgelig en meget katolsk tanke, nemlig at i et relikvieskrin, der har man resterne, det kan være enten af Kristi kors, det kunne være Kristi knogle, eller det kunne være en eller anden helgens knogle. Nu har vi ikke puttet noget ind i vores relikvieskrin her. Det eneste, vi har puttet ind i det, det er tanken om kristendommen. Altså et alter i en kristen kirke er jo et af de væsentligste steder, for det er faktisk der, det hele udgår fra. Det er også der, det hele ender. Alterbordet kan dels være et billede på Kristus, der fjerner gravpladen og den grav, han ligger i det tidspunkt, at han er blevet begravet efter korsfæstelsen. Man kan også tale om alterbordet som offerbordet. Det kan også være det bord, hvor han torsdag aften i påsketiden samles med sine disciple og indstifter nadveren. Under det foroverbøjede hoved, der samler faktisk 3 ansigter sig. Både Isaks ansigt og Jesus i det grønne vindue i Getsemane have. Hans bøn der, og så et tredje ansigt, ansigtet på krucifixet, der står på alteret. Under dette korsfæstede hoved, der ser vi en slags tragt. Og denne tragt opsamler så blodet fra den korsfæstedes ansigt. Og hvis vi så lader blikket vandre et niveau ned, så ser vi kalken. Den er placeret på alteret. Og i kalken, der er blodet blevet til vin. Det er den vin, som Jesus skænkede til sine disciple. Den rækkes nadvergæsterne, når vi, disciplenes sene efterfølger, knæler ved det bord. Jeg kunne sige sådan lidt mystisk måske, at vinen går i kredsløb med vores blod. Der finder en form for en symbolsk forvandling sted. Vi får fælles blodomløb med Kristus og med hinanden.
Og det er egentlig tænkt meget organisk og meget, meget kropsligt. Og for mig, da jeg havde tanken om, at nu skulle jeg lave et alterbord, så pludselig faldt den tanke mig næsten naturligt ind. Hvor var det henne, at Kristus blev ofret? Ja, det var i Jerusalem. Og hvor var det henne i Jerusalem? Ja, det var på Golgata. Og hvad er Golgata? Ja, det er et bjerg. Hvorfor ikke få en sten, som er fra Golgata-bjerget? Da jeg egentlig hele tiden var så bitter den tanke med Golgata-bjerget, så gjorde jeg det, som var en synd, men altså, da det for den gode Guds skyld, så tænkte jeg, så blev jeg tilgivet. Men så huggede jeg en stump af Golgata-bjerget inde i kirken, og den hakkede jeg ud til at være en trekant. Og det er den, jeg har anbragt midt i alterbordet, som den lille trekant, hvor igen trekanten selvfølgelig med tretallet i min iver efter hele tiden at holde fast på disse symbolske tegn, også er faderen og sønnen og helligånden. Den vigtige treenighed der, som er samlet her, ikke? Og det er i virkeligheden så en del af Golgata-bjerget. Da jeg fik opgaven også at lave en form for krucifiks, så lavede jeg Kristus på korset, hængende på væggen her, i form af et gyldent hoved, som ligesom rager op over to andre hoveder, et sort og et hvidt. De er lavet i keramik. Det er jo egentlig meget forenklet sådan vist, at her har man Kristus på korset som lyset, og så har man de to forbrydere på hver side, ikke? Men da Kristus jo ikke bare hænger der, men også lider på korset, så ønsker jeg også at få det med ind. Og derfor over for de tre skulpturer, som jeg har lavet, der har jeg så lavet et hoved, der stikker ud af væggen, som er et hængende hoved. Det vil sige, det er det øjeblik, hvor Kristus har sådan set udåndet. Og hvor man i farverne i hovedet, det er også et keramikhoved, som går ud af væggen med sin lange hals, helt tydeligt ser, at det er et lidende, og også af tårnekronen, kvæstet hoved, ikke? Og der har jeg ikke kroppen med. Og det har jeg netop ud for den paulinske tankegang, at når man går ind i Kristi hus, så er det som man går ind i Kristi legeme. Og den hænger meget sammen med, at huset, vi går ind i her, ikke er et dagligt hus, men er et sakralt rum. Det vil sige, at væggene herinde er pludselig blevet til Guds legeme og kød og blod, ikke? Men det, der er vigtigt, det er, at jeg proportionelt har arbejdet med de 24 meter, som kirkerummet her er. Og jeg laver alterbord 2,40 meter, det vil sige en tiendedel af det. Jeg laver alterbord lige så højt, som kirken er, og jeg laver relikvie, som jeg kalder det, soklen på korset, lige så stor som kirken og som alterbordet er. Det vil sige, at jeg går fra den store kirke ned til en lidt mindre proportion i alterbordet, til en lidt mindre proportion igen i krucifixet, som står på alterbordet. Og det vil sige, at jeg går fra det store ned til det små. Men man kan også sige omvendt, når man står foran alterbordet, og man knæler ved alterbordet, så går jeg fra det små til det lidt større og til det endnu større, og faktisk pludselig åbner kirken sig, og så ud til hele altet, eller til hele himmelrummet. Og det vil sige, at der er den der, så at sige, dialog mellem det store og det små, og der er også den dialog mellem det små og det store i det hele, ikke? Og vi har også opdaget, at døbefonten står på en 8-kantet sokkel, der henviser til evighed, evigt liv. Det betyder jo meget for alter- og kirkebyggeri i sin tid, at der var nogle proportionelle sammenhæng mellem tingene. Og det græske ord i Jesus Kristus indeholdt faktisk 3 8-taller i sig, fordi talværdien var 888. Og nu lyder det som om, at jeg er numerolog, men det er jeg overhovedet ikke, men det spillede en meget væsentlig rolle dengang. Og derfor 8-tallet var et helligt tal for den kristne. Og de første stjerner, man viser i reliefer, i byzantinske tidlige reliefer, som er Bethlehemstjernen over krybben for eksempel i Bethlehem, de er altid 8-kantede af samme grund. Og derfor har jeg faktisk her i kirken også lavet en døbefont, som er 8-kantet. Alt det sølvtøj, som jeg har lavet til kirken,
Stagerne, alterkalken og kanderne er otkantede alle sammen. Netop for at henvise til den sammenhæng, der er. Næsten vil jeg sige guddommelig tilstedeværelsessammenhæng. I tallene også, ikke? Det er ikke bare ordet, som er guddommelig, men det er også andre ting, der er det. Ved at vi har de her 6 ruder med de 6 farver, som er regnbuens farver, og som igen er paradisets lys, så da de også ligger højt op, de ligger faktisk helt op i en 18 meters højde herinde i kirken, så rammes de af det lys, der kommer udefra, og så skabes der herinde på de hvide vægge, fordi væggene i kirken er kalket hvide, der dannes der faktisk et himmelsk lys. Og det er lidt det, der er tanken med kirken, at den ligesom, både når man kommer ind, selvfølgelig skal modtage kirkegængere, som skal lytte til Kristi ord, men man skal også, så at sige, sættes i en højtidsstemning, og man skal sættes i en form for anderledes stemning, end man kan have det hjemme i sin køkken eller hjemme i sin dagligstue. Og det får man ved, at man kommer ind i, så at sige, et slags himmelsk lys. Vinduet læsehus heroverfra, ja, så rammer det døbefonten, og hvad sker der? Ja, så skabes der et særligt lys. Et regnbuelys skabes på dåbsfadet. Glasruder er jo per definition noget mærkeligt noget, ikke? Nemlig farvet glas, som kun eksisterer, hvis lyset rammer det, og det bliver gennemlyst. Altså at belyse en ting er en ting, men at blive gennemlyst er noget helt andet. Og i gennemlysningen, der sker der på en eller anden underlig måde en form for, kan man sige, ulemeliggørelse. Altså tingene bliver gjort transparente og transcendentale, for at bruge et fint ord. Og det vil sige, at de bliver gjort uhåndgribelige også. Fordi lige pludselig det gennemlyste, som genspejles på væggene herinde, det bliver ikke længere noget, man kan røre ved. Altså det bliver så at sige flydende, og det bliver gjort i virkeligheden usubstantielt, ikke? Ufigurligt også i virkeligheden. Og der er det min tanke med alle de her motiver, som netop er så voldsomme, og netop på mange måder også indeholder lidelsen. Der er det, at i samme øjeblik de gennemlyses, og de så opløses og genspejles på væggene, så forsvinder så at sige lidelsen. Den frygtelige lidelseshistorie med Getsemane have, den bliver bare til nogle grønne og gyldne farver, ikke? Kristus på korset med de røde farver, og hans lidelseshistorie der, den bliver til røde og gyldne farver på væggene, ikke? Og Kain og Abels kamp, som jeg har brugt en violet farve, som på mange måder er en svigefuld farve, det bliver pludselig også bare til nogle lysflimmer på væggen, ikke? Og når de så samles ligesom i en hel flod, kan man sige, alle de her mange farver, som en regnbue også, så opløses pludselig lidelsen, og så opløses pludselig alle de der ulykker, og gøres til opstandelsens lys, eller gøres til, kan man sige, det himmelske lys, og gøres til den sejrende Kristus, og gøres til Jerusalems himmelbyens lys også, som er hele tankegangen i den tidlige kristne kirke også, ikke? Og det er det, der er så fantastisk ved ruderne, at et maleri, som stadigvæk hænger fast på væggen, og sådan set er konkret i den forstand,
det har ikke den egenskab som ruderne, hvor pludselig motivet, som du kan se med dine øjne, faktisk opløses, når genskæret kommer på væggene herinde. Og derved så fjernes lidelsen, og så kommer genopstandelsens lys ind i kirken. Når jeg står oppe ved alteret, så kan det hænde, at jeg ser lyset falde på kirkegængernes ansigt. Og det virker nærmest som om, de havde en glorie omkring sig. Og de næsten er rødgyldne. Som om der også sker noget med dem, at lyset fra det hellige falder på den.